Hej, folkens! Velkommen til unboxing af Pusheen, hvor vi har en gæst med i dag. Ja, du ved, den her gang her, jeg er ikke sådan tvangsindlagt til at være den, der åbner. Den her gang er jeg bare gæst. Og ved du, hvorfor jeg er gæst? Det er fordi, det her er en Pusheen-boks, som er et 10-års jubilæumsboks. Som vi modtog i 2020. Nu tænker folk bare, kitty box. Ej, vi fik den faktisk i midten af december, så det er ikke den måde gammel. Men prøv at overveje, at Pusheen er 10 år gammel. Det sjove er, at jeg tænker ligesom 10 år, så Pusheen boksen er 10 år, men nej, det er nok selve Pusheen. Jeg regner også med, at det er selve Pusheen. Jeg regner med, at Pusheen var ældre, faktisk. Men det, at det er en jubilæumsboks, det gør også, at man har høje forventninger. Jeg har virkelig høje forventninger til den her boks her. Især den har stjerner. Den har 5 stjerner. Og det er så spørgsmålet, om vi vurderer den som 5 stjerner. Jeg kan godt lide, hvor meget du vil vurdere den. Du er bare gæst her, du skal bare se på, mens jeg åbner den. Så, okay. Skal vi gøre det? Jeg tror faktisk, skal vi åbne min sang? Nej, jeg var også lige sådan, nej, jeg har allerede fjernet plastikken. Så er I klar derude til at se, hvad sådan en 10-års boks indeholder? Jeg er klar til at blive spoilt. Er du egentlig blevet spoilt med den her? Kaja er sikkert blevet spoilt, hun ved det hele. Der er ingen surprise for Kaja, hun ved det. Jeg ved det ikke helt. Jeg tror, jeg har glemt noget af det, men lad os se. Vi fjerner lige den der. Okay. Oh my god. Okay, jeg kan allerede se mega fede ting. Der er nogle fede ting i den der boks her. Okay. Nå, der er også en af dem, der har en bamse. Ja. Okay. Wow, det er virkelig Kajas curse. Hver eneste gang, der er en bamse, så har Kaja den aldrig. Jeg har taget den første ting til dig. Ja, jeg så den også! Damn! Det er glas. Men ligner det ikke næsten det der glas, vi plejer at bruge? Det der lidt sådan vinglas, halve vinglas-agtigt? Pusheen vinglas. Så bliver det ikke mere classy. Oh my god, hvor de søde. Wow, det er faktisk pakket ordentligt ind med hele. Hvordan får man dem ud af den? Se, nu skal jeg gøre det ordentligt for jer. Kan man ikke bare sådan vente den op og bare sige... Skal vi sige ja? Jeg bliver seriøst sådan ukomfortabel, når du åbner den på den måde. Ej, hvor ser du beskidt, de er. Trods for, at de måske er lidt beskidte, og man kan se firkanten på... Jamen, det er beskyttelsesplastik. Nå, jeg var også lige sådan lidt... Ej, hvor er de beskidte. Prøv lige det her. Ej, come on. Jeg troede bare, de havde tapet Pusheen på en random glas. Ja, ej, hvor... Altså, det kan renses. Det fikser vi jo. Men trods det, er de mega søde. Det kan renses. Det ligner som om, at den person, der har pakket det der ind, lige har sådan... Og så har de lige så smørt ud over det hele. Tak for at ødelægge nogle rigtig fine glas. Please sige dit ord. Hand wash only! Nå, det er hand wash! Hvem vasker sin glas med hænderne? Do not microwave! Hvem popper deres normale glas i mikroen normalt? Not dishwasher safe! Pusheen, de så! Så velkommen til Pusheen 10 års. Du får et glas, der ikke kan komme i vaskemaskinen. Hvad med downgrade? Min ting, det er det pænt! Altså, sidste gang vi havde noget Pusheen, der kom i vaskemaskinen, der forsvandt printen. Og det er derfor, at de nok advarer en af gode grunde. Okay. Næste ting. Skal jeg tage den næste ting til dig? Vi tager den næste ting. Kan vi vide, hvad? Okay, hvad er det her? Hvad? Er det en badehandske? En tote bag. Så det er en... Er det en mulepose? Er det en mulepose? Ligesom man kan få mulepose rundt på Rom Samsi Shoppen. Wow! Den indehold... Lul! Lul, den er cute! Det er sådan, hvor man lige kan være sådan frugter i eller sådan noget. Er det ikke det? Ja. Så kan man gå rundt med sin løg. Hvad? Er det ikke det? Ja, Altså, I guess, det er sådan en til at opbevare. Det ved jeg ikke. Måske. Det her, det ligner et eller andet sådan noget. Det ligner sådan et tøjstof. Det ligner et skanky tøj eller sådan noget. Pusheen skanky tøj. Hvad er I guess. Hvad er det overhovedet Pusheen? Hvordan er det dig? Det eneste Pusheen, vi har, det er den her, som sidder på, mens det... Det er engang løgn. Velkommen til Pusheens 10-års jubilæum. Du får et appelsinnet. Er det dig, det ligner en kartoffelseng? Okay. Ja, Pusheen, det er så imponeret over jeres 10-års jubilæum med en kartoffelseng. Jeg håber ikke, du har fået Robin med. Ja, okay, jeg kan godt se, at der er ikke så meget Pusheen i den, I guess.
Og den har vi bare pillet af, for den generer sikkert ind i linken. Skal vi have en upgrade så den her gang? Lad os få en upgrade. Så. Upgrade. Er det figuren? Ja. Donut! Oh my god, den er så. Den er cute. Der er ikke noget bedre end Pusheen og Donut. Der er ikke noget, der repræsenterer Tiers jubilæum mere end en donut. Okay. Åh, de har skåret tilbage til de der lidt større Pusheens igen. Den er lidt cute. Det har været meget til for de der helt små nogen, hvor der er et eller andet sådan baggrund i. Så den er selvfølgelig meget nice ud. Ja. Den er mega fat også. Sådan ekstra fat. Den ser sgu da godt ud. Den er nuttet. Den kan jeg lige, den gode tager. Okay, så tager jeg ikke lige en anden. Så tager jeg en anden random, jeg ikke ved, hvad er. Åh, nej. Klar? Hvad er det her? Det her er... Åh! Når det er salt og pebersæt! Ja. Lol, hvor cute! Ej, hvor er de søde! De ligner sådan... Okay, de er lidt søde. Okay, de er nuttede. Jeg kan også godt lide sådan det der med det sådan nærmest sådan guldbelagt-agtigt. Lol, dem kan jeg virkelig godt lide. Salt and pepper! Okay, de er faktisk virkelig nuttede. Der er guld oppe i toppen, og så er der et pep. Altså, dem vi har nu, de er... Altså... De er lidt fab, dem her. Det er de. Jeg kan lige det ligner sådan nogle små sådan nogle glas. Eller sådan... Hvad? Det er ikke pepper, der står på Sheen. Tror jeg. Fordi jeg lige... Der er pep på begge. Der er pep på begge to. Salt og på Sheen, okay. Jeg kan godt lide på billedet, ikke? Ja. Der er det altså sådan... Der er det en stjerne. Der står en S på... Har vi fået en fejl? Vi har fået en fejl! Så vi har fået to peber, folkens. Det var ærgerligt. Vi kan ikke have salt i de her. Vi kan kun have peber i dem. Der står peber på begge. Guys, 5 stjerner, 10 års jubilæum, hva'? Prøv at se. Vi har fået to peber! Det er ikke mye shit der. Og på deres... Og på det på boksen her, der er der to stjerner. Wow, så det skulle have været et S og et P, det der. Så har vi fået to peber. Hold da op. Men trods det... Det er Pusheen Experience. Det er virkelig det engang. Det er det Pusheen Experience, det her. Det er virkelig sådan... Men de er søde! De er søde! I like. Så vi har fået beskidte glas og forkert... Og en jeg gider ikke have sådan en gæst, hvis jeg skal downgrade de ting, jeg kan lide. Giv mig noget godt. Okay, så får du det her. Jeg ved ikke, om det er godt. Det er tøj. Oh, nej. Det er en trøje. Det værste, jeg ser hvidt tøj. Jeg er bange for at gå med mit tøj. Okay, den er faktisk sød nok. Den er cute. Den har sushi! Det så jeg ikke for nu! Okay, det er sådan. Okay, den er en upgrade. Og så har den pink ærmer. Ja, den er faktisk mega sød. Du hører, det er lige en kajertrøje, det her. Sushi is cute. Og hvis det lige var... Det kunne faktisk være mega sød, hvis det var to forskellige farver ærmer, egentlig. Det kunne også være lidt cute. Ja! Er det ikke sådan en freak-toy, hvis den har to forskellige arme? Det værste er, vi bliver nødt til at lave den obligatoriske, en af os skal have den på. Ha! Den er ekstra small, så held og lykke. Hvis ikke på mig, den er ekstra small. Jeg udvider den, hvis det tager den på. Okay, du har faktisk en pointe. Altså, jeg synes, den er sådan noget. Det værste er jeg faktisk... Jeg tror, hvis man lige sprætter ærmerne op... Er det ikke faktisk en gang skyld ind i Pusheen, tror jeg, hvor faktisk det sådan, den ikke er helt tynd? Den er faktisk den er også lidt, okay sådan blød den indvendigt. Den er faktisk lidt tykkere, den der trøje der. Den ser lidt bedre kval ud end normalt. Wow, så de er virkelig prøver at få en 5 stjerner den her gang. Ja, jeg synes, den er meget sød. Vi ser, om de får flere stjerner. Giv mig det næste. Det er... En lille kalender? Dækkalender. Ish. Lol. Så det er sådan en af de der kalender, hvor du går sådan her. Og så har du sådan en lille postkort, der er din kalender. Og så er der forskellige designs på. Og det er faktisk sødt nok. Det er alligevel sådan der. Der har de alligevel lagt lidt mere effort i det. Men, på en måde. Men hvordan? Men jeg har allerede Pusheen-kalender. Jeg er så stor af det. Men hvad? Du kan jo ikke skrive, du skal noget på sådan en kalender her. Nej, det er bare... Der er ikke nogen plads til at skrive noget nogen steder. Det er mere bare sådan et postkort. Altså, det er da meget sød. Den er faktisk lavet, så man kan sætte dem alle sammen på én gang, så det sidder lidt mere stift. Og det er måske også en fin nok idé. Altså, den er sød nok, men der mangler ligesom et element, hvor man kan skrive noget på den. Hvad synes du, Chili? Chili, hvad synes du om, vi har fået to peber? Skal du have noget peber? Hun skal lige snifte det hele. Big snif. Chili, skal du åbne den næste, eller hvad er det? Skal du faktisk lov til, skal du finde ud af, hvad der er den næste? Hvad den er det her? Hvorfor har vi fået kugler? Nej, er det sådan nogle, der lyser? Er det det?
Pom pom. String light. Light guirlande. I hope so. Yeah! Batterier! Så kan vi tænde den. Er der så lys i alle de der pompommer der? Nå, der er lys i alle pusinsene! Der er faktisk flere forskellige indstillinger. Oh, oh my god. Så kan de også blink! Åh, oh, okay, den er fed. Den er cute. I like this. Er den godkendt? Den er godkendt. Der er faktisk en del ting i boksen egentlig i dag. Det eneste, at man godt mærker, altså, det er faktisk en sjov ting, at man godt mærker, at det går lidt op i kvalitet, men det er bare lidt synd, at jeg lavede sådan en dumme fail som det der, for det ser faktisk pænt ud. Det er bare det er to peberkværne. Altså, det hjælper heldigvis at Pusine også starte med P, så hvis det nu endelig er. Ja, men, det er to Pusine, okay? Men, I like this! Er du også færdig med at kigge på det, Chili? Kan vi lige gøre sådan her? Og så skal jeg også pyntes, eller hvad? Ja. Nu gad du ikke have tøjet på, så kan du få den der. Jeg kommer ikke altid til at få spat af at se mig sidde her og bare bling bling. Nej. Okay, hvad er det sidste, vi tager? Der er... Hvor mange ting er der? Nå, der er bamsen, jeg ikke har set endnu. Okay, hvad vil du have? Bamsen eller den næste sidste ting? Bamsen, fordi jeg ved, det er en bams. Så kan vi blive overrasket over, hvad den sidste... Nej, der er en pizza i hånden! Nej, hvor den så! Den spiser pizza! Det ligner fat pizza! Det ligner et stykke ananas. Det er en pizza! Det er en mærkelig pizza, den er blå i bunden! En ananas blå i bunden. En pizza blå i bunden. Hvornår ser du pizza med blå crust? It's cute. I like. Jeg elsker, hvordan vi har lagt tingene fint, ikke foran os, ikke? Ja. Yeah. Det eneste, der ikke ligger over, det er det der appelsinnet, der ligger over sammen med alt junket. Den er måske ikke særlig pusine-agtig. Nå, det er mest søvnligt, jeg gider med bare sådan... Okay, er du klar? Hvad? Er det en paptallerkner? Det er en miniat... Tyre, eller hvad står der? Er det miniatyrplates, der står eller sådan noget? Nå, det er plastiktallerkner. Det er melamintallerkner. Melamin? Ja. Det er da rigtig typisk sådan noget. Det er ligesom det, man har sådan noget på sådan noget tur og sådan noget. Ligner en, der altid kommer på tur. Det gør du bare for. Nå, hvor cute. Så hvis man lige skal sådan en tur til... Wow, det her ikke. Det er virkelig sådan noget babytallerkner. Jeg synes, de er søde. Det er sådan noget... Det er cute. Du skal ikke kende Pusine baby. Ups, det er godt skidt. Det er godt, det er plastik. Hvad er det bedste, der står på den? Hvad står der? Handwash only, not dishwasher safe. Hvorfor er det ikke dishwasher safe? Det er melamin, det er plast. Det kan tåle sådan noget. I like. Yeah. Den kommer til at stå her og lige flex. Og jeg tror dermed også, at vi er nået til enden af Pusine-boksen. Kan du se, der er også 10 år og det hele på den? Ej, hvor fancy. Nej. Jamen, hvad har vi så fået? Eller hvad har du fået? Eller vi har fået? Okay, vi betaler også for det her boks her. Jamen, det, som vi har fået i denne her omgang, det er fancy lys til at hænge enten på din kæreste eller på væggen. Same. Og det er faktisk rimelig pusinet, dem her. De er sindssygt cute. Sådan små attachments til dem. Yeah. Og så er det sådan små pom-pom-bolle. Pom-pom, man har lyst til at spise dem. Og så udover det, så har vi fået kalender på sådan en lille fin træklods. Og så har vi også fået melamintallerkner. Melamintallerkner. Perfekt til picnic. Som skal håndvaskes. Så har vi to peberdispensere, fordi de har givet os to med peber. De har ikke givet os en med salt. Men trods for det, er de faktisk virkelig nuttede. Jeg kan virkelig godt lide sådan... Jeg kan godt lide det med det sådan guldfarvede. Det ser altså, sådan mega sådan fancy ud. Det ser virkelig fab ud. Altså, de er flotte, men... De er vildt nuttede. Vi kommer også helt klar til at bruge dem. Og så har vi også fået figuren, som er... Donut. Med donut. Og til den lille sidemakker, der har vi på sin bamse, som holder pizza. Hvad er det, hun spiser? Skriv det ned i kommentarerne, hvad er det, Pusine spiser? Skriv det gerne. Men udover det, så har vi også fået to lidt beskidte glas. Trænger lige til en lille vask, men trods det, er de ellers klar til at blive drukket. En lille vask? Det trænger til meget til vask, men de er meget søde. Men de er mega søde. Jeg kan godt lide dem. It's cute. Vi har også fået en tote bag, hvor du kan have nogle grøntsager eller nogle tomater i. Vil du høre, hvad der står om den? Okay, lad mig høre. Brug use this stylish and reusable mesh bag on your next grocery trip. Så det er en stilet pose, du kan bruge, når du skal ud og handle ind. Udover at alle så kan se, hvad der er, man køber. Ja, så hvis du køber et eller andet. Hvis du nu
Så nu er du sådan lidt en gris, ikke? Du lige har købt en masse chokolade og sådan noget, så vil alle folk judge dig for at købe en masse chokolade. Uha. Vi har Pusheen, trøjen, der faktisk er overraskende sød. Og endelig valg, ja. Faktisk en størrelse og mindre. Jamen også bare, at det faktisk er sådan en... Sådan okay, kval faktisk. Den er i hvert fald mega blød. Ja, det er faktisk en nice en. Og så spiser den selvfølgelig sushi. Okay. Plejer jeg ikke næsten at vurdere, at jeg siger altid, at jeg synes, at Pusheen-boksen er det værd? Ja, jeg synes, den er meget nice den her gang. Altså, det med, der er mindre, hvad kan man sige, de der ting, hvor de det der la-la-ting. Ja, la-la-ting, der er faktisk en del fede ting. Det vil jeg også sige. Det er meget nice, det der. Men ved I hvad, folkens? Vi håber i hvert fald, at I kunne lide den her omgang af Pusheen Box. Hvis I gerne vil se flere i fremtiden, eller se nogle af de andre, så hop ind på vores kanal, like videoen, abonner til os, fordi vores mål er at nå 100.000k. Ja, vi vil også gerne have 100.000 subscribe på den her kanal her. Hvad er dagens spørgsmål, vil være? Det vil være, hvad for en af de her ting her, synes I er sejst? Det var godt dagens spørgsmål. Hvad for en ting tænker I bare? Det her gad jeg godt have. Hvad for, synes I, det er bare like? Det er bare, hvad er det coolest stuff? Det bedste i boksen, det var det. Skriv det ned i kommentarerne, så kigger vi på det. Og ellers så vil vi bare sige rigtig, rigtig mange tak for, at I så med. Og ja, bye bye!